ikke særlig god tilstand, at han vendte hjem fra ferie i Sydamerika. Og så tager der ved bagerste stolpe, glimrende hættet bagud. 1-0 til FC København, Kasper Kusk, og lille oprejsning for ham. Men en stor del af kreditten skal tilskrives Federico Santander. Og Kusk med højre benet. Ja, det er ikke hættet ned, den er sparket tilbage. Ja, skal vi rette mig selv? Der, ja, slider sig fri. De har slet ikke været til stede de sidste 20 minutter. FC København heller endnu en angrebsbølge ind. Kjellers! Fremragende redning af Milic. Der er stor chance også. De har slet ikke været til stede de sidste 20 minutter. FC København heller endnu en angrebsbølge ind. Kjellers! Fremragende redning af Milic. Der er stor chance også. Og alt spiller også bare. Afløbningerne ligger millimeter præcist. Der er tempo i spillet. De spiller ikke centralt, de spiller bredt. Kvaliteten i indlæggene. De bedste kampe, de har spillet denne sæson. Det har også været de kampe, hvor han har spillet godt. Ham her. Ja, han. Dyb aflevering op mod Christian Jakobsen. Friløber. Sønderjyske smart. Hamrende køligt lagt ind af Christian Jakobsen. Det er et forrygende kontramål. Som har lavet flest af oplæg i denne sæson, men som ikke har været så skarp i afslutningerne. Man ser her, det er en. Det er en delikat lille chipbold, der tænder ind over foden på Robin Olsen. Det der løb, som du siger, godt. Christian Jakobsen. Gure. Ja, Robin Olsen kommer ud. Han kommer ikke ordentligt ud. Så er der tale om en kovending i hovedstaden. Michael Ure. Prik. Og 2-1 til gæsterne. Og se den her. Den der bold synes for hård fra Christian Jakobsen. Ure opsnuser den. Prøv at se Robin Olsen, han er på vej ned til at samle bolden op. Det dækker ikke målet. Ej, der er det. Indikerer fremgang, når de møder ind i morgen. Tværtimod, det kan nu at reparere sig nu. Verbitz! Ja, ja! Der er bare et spark ud af problemerne. Og det er et flat et af slagsen ned i krogen. Verbitz! Husk, her 2-2. Og så er det langt tilbage en omgang til sidst fra Santander. Koncentrationsvigt. Pablo Echarri! Et vanvittigt strøen, Andrea Pavlovic. Og så er det FC København, der er fest. Han kan lave afslutninger, hvor han drejer den op i de lange hjørne. Ej, det, er ja, det er bare kraft. Det er saft. Yes. Det er fantastisk. Banebolden tager bare væk fra handskespidserne, fingerspidserne fra Sebastian Milic og Ståle Solbakken.